synes jeg, at man skal grine. Hvorfor fuck må jeg ikke lave, hvad jeg har lyst til, hva'? I kan bare lade være med at se mit lort, altså. Jeg siger da heller ikke, at det er det bedste, det jeg laver, men I skulle da bare lade være med at sidde og se det. Det er da ikke skid, det er så det, du siger. Gør mig selv så grine. Det gør, hvis man selv overskrive chatten. Altså. Folk griner af det. Men hør jeg, hvis folk griner af mig, ikke, og at jeg gør mig selv til grin, hvorfor fuck er det så, at jeg bliver ved, når jeg laver det, jeg har lyst til? Fortæl mig det! Fucking nar, altså. Nu må du altså tage dig sammen, og jeg er ligeglad med, hvem du er, altså. Lige meget om jeg kender dig eller ej, lige meget om du var en af mine venner, så ville jeg være pisse ligeglad. Altså, nu kigger jeg på min chat, og så er jeg færdig, altså. Hvorfor? Hvis jeg synes, jeg gør mig selv til grin for en hel Danmark, så synes jeg bare det. Der er mange, der ikke synes det. Der er mange, der ikke synes det. Jeg har fået masser af ros gennem masser af mennesker, ikke? Og jeg kan seriøst ikke høre på min egen stemme. Men